Jeg skal dele nogle fødselsdagsinvitationer ud, så det kommer jeg lige med. Og dem vil jeg godt lige komme med nu. Ej, jeg gider så ikke komme til din B-fest. Jamen, så er det jo godt, at du ikke er inviteret. Men nu er du heldig, så nu får du alligevel en invitation. Og Olga, du er også inviteret. Tak, Karina. Jeg glæder mig. Og jeg kommer. Ja, jeg kan faktisk godt komme. Og jeg er sikker. Det glæder mig til. Tak, Karina. Nu er jeg gået til brinker til. Og Gunnar, vi har også en til dig. Eller jeg har også en. Jeg kan bare lige løbe den der. Jo, hvad er der sket noget? Jeg har nogle muskler i min krop. Det er 1 år siden, kan du ikke engang huske mig? Nej. Stefanis veninde. Og Denise, der er også en til dig. Jeg ved godt, at du er Stefanis søster, men får den alligevel. Hvad er det her? Det er min fødselsdagsinvitation. MGP? Jamen, det er jo en MGP-fest, der jeg kunne... Selvom dig og Stephanie er lidt ledevimmel, så kunne jeg godt tænke mig at få jer med. Ja, men jeg tror desværre, jeg har sukker så... Hov, jeg skal nok lige lukke døren. Hvad er det, du har med? Jeg har en tegning med til dig som en fødselsdagsgave, som jeg selv har tegnet. Okay. Ja, jamen, okay. Må jeg se den? Nej. Okay. Nej. Nej. Ja, altså, jeg ville rigtig ikke have været kommet, men min mor siger, man kan ikke melde afbud på sådan noget. Nå. Hvem er jeg ellers kommet? Har du taget en fødselsdagsgave med til mig? Nej. Det er bare mit overnatningstøj. Så ikke nogen gave? Nej. Jeg har fået fat i min mor, så hvad er det jo ikke? Hvor er det henne? Det er i Holsted i Afghanistan. Ja, du går nok dårligt til. Sjove ting. Er min søster kommet? Nu! Nej. Hold nu kæft, mor. Nej, jeg gider ikke det fucking pis. Killing. Så. Godt. Er min søster kommet? Nej. Er hun ikke kommet? Jo. Okay. Nå, jeg har ikke nogen gave med til dig. Det havde din søster jo heller ikke. Nej, det må vi jo lære det med. Jeg har kun fået en dum tegning. Ja, hvad så? Det er sgu da ikke mit problem. Men får man ikke gaver til sin fødselsdag? Jo, pæne piger, men altså, nu er du ikke i vores gruppe, så bare kom videre i livet. Pyjamaspartiet er forbi. Nå, jeg vil tage hjem nu. Jeg har rigtig lyst til at Okay. Men vi ses. vi ses. Nej, jeg kan tænke. Vi ses sammen igen. Farvel! Ja, vi ses. Vi ses! Så jeg vil ses til dig. Ja, Undskyld, det var ikke min mening. så vi ses, ikke? Nej, vi ses aldrig sådan igen. Jeg ved ikke til sådan nogle nørdefødselsdag igen. Jeg tager hjem og sover hos min søster. Lortdør. Okay. Hej. Tak for en god fest og dag og nat. Jeg havde det rigtig sjovt.
Jeg tænkte, skal du noget i morgen? Ja, jeg er syg i morgen. Hvordan ved du det? Lægen har sagt, at jeg bliver syg i morgen. Det vidste du godt, man kunne, hvis du ikke, fordi det er man klog nok til at vidste. Okay, men hvad så med i overmorgen i skolen? Så... Jeg er også syg. Okay, men jeg ringer bare til dig. Jeg fik dit nummer af din mor. Så vi ses. Hej hej. I skal nok lukke døren efter mig i dag. Den lukker os. Nu lukker den. Karina, Hvad? jeg kan ikke komme ud. Fra pyjamasfesten? Ja, Øjeblik. hvad gør vi? Var det her bedre? Jeg kan ikke komme ud. Øjeblik. Var det her bedre? Jeg ved ikke, hvad skal jeg rulle her? Skal jeg ligge over dig? Jeg har ikke nogen muskler. Skal jeg bare køre derud? Ja, tak. Okay. Vi håber, at I kunne lide videoen. Ja, så passer du nu. Okay, det tog også rigtig lang tid at filme en video, fordi Nana, hun skulle altså klædes ud som en narkoman. Virkelig mange. Men det ligner også en punkergrim. Nå. Ja, det var vist bare det. Og så må I meget gerne like og subscribe. Kom til jer. Ja. Ja, det må I meget gerne. Ja, abonner. Ja. Og vi ses måske ikke næste gang.